Hej, jeg hedder Daniel. Jeg har haft fornøjelsen af at have haft Henrik som kontaktperson, da jeg var 14, frem til jeg var 18, da jeg boede på opholdssted. Henrik han har været med til at gøre en masse gode ting for mig. Han har fået mig ind i en ny sport i form af boksning. Han har hjulpet mig med at få kontaktlinser, dengang gik med briller og ikke ønskede at gå med det længere. Og så har Henrik, som han stadig er i dag, så var han dengang også rigtig god til at se, hvor den unge person var, som så var mig, og ligesom hvad jeg havde brug for. Det gode er i dag, at jeg stadig snakker med Henrik en gang imellem, selvom jeg ikke bor på opholdsstedet længere. Og at jeg nu selv er i gang med at læse til pædagog, hvor Henrik også altid er klar til at give hjælpende hånd, hvis jeg skulle have nogle problemer eller spørgsmål til det. Og så var Henrik også med til min dimension, da jeg blev færdig med gymnasiet her for et par års tid siden.